Hallo, I er Jason Rano, og velkommen tilbage til Minecraft. Hvor cirka i gang med at stå og smadre en dør. Hvad laver du, cirka? Hvorfor gør du det? Prøv lige at komme herud. Det kan du ikke. Nej, det kan du ikke. Det Nå. Gør man ikke, det der. Det kan man ikke. Lege ikke med døren, det ved du også godt. Jeg tror det var ild, man ikke leger med. Nej, det gør man heller ikke. Ild og døre, det skal man simpelthen holde sig fra. En dårlig kombi. Altså i døren kan der altid komme ting i klemme, ikke? Jo, præcis. Også i ilden. Eller, rigtig. Vi skal have bygget noget mere base, ikke? Jo, og vi håber naturligvis, de har smadret like-knappen på det første afsnit. Det har de. Vi skal godt sige nu, ikke? Det plejer det at gøre. Ja. Men vi har snakket lidt om, at du synes, der skulle ske lidt mere med basen. Du er ikke så fan af det der med, at vi har græs herinde. Jeg synes, min høfeber er sgu ikke så godt af det græs her. Så jeg tænker, vi skal have noget andet tæppe. jeg er mere typen, der er til trægulve, tænker jeg. Ja. Jeg fik at vide, at jeg skulle have installeret kunstgræs i min have, i stedet for almindelig græs, fordi jeg slapper for at slå det. Så kan du plukke noget af det her og tage med hjem. Ja, det var også tænker jeg. Håber du at se her, hvad der sker her? Jamen, jeg kan godt se det. De træer, du har plantet, de er vokset op. Det har jeg ikke lagt mærke til. Det er sgu da fint. Ja, det er fordi, de er plantet lidt for tæt, dem her. De skal ikke være plantet så tæt, for de kan ikke vokse op igennem det andet. Vi kan være heldige, at nogle af dem kommer, men hvis vi skal være helt sikre, så skal vi rykke dem en lille smule. Men hvad vil du? Vil du bygge base, eller vil du give dig i kast med at lave noget... vi skal have lavet noget, så vi kan få noget nemt mad, ikke? Jo, men hvad for noget gulv skal vi have, tænker du? En slags trægulv. Vi kan også bruge sten. Det tager lidt længere tid at fælde sten. Ja, fælde sten, ja. Pluk sten og fælde træer. Jeg ved ikke helt. I birkeplanker, jamen, så er jeg birkemand, kan jeg høre. Birkemand. Kom her, birkemand. Jeg tror jeg har en del birkeplanker herinde i den ene kiste her. Ja, jeg fælder lige lidt mere. Yes, jeg er herovre på den anden side af vandet. Jeg kommer lige ud til dig. Og derover, der er også et hul, eller hvad? Der er også et hul ned, ja. Det fedeste, vi kan, det er, hvis vi finder et sted, hvor at der bare er langt, langt ned, altså virkelig langt ned, så er det et rigtig godt sted at have mine. Så det skal vi huske, hvor det er, hvis du finder sådan et sted. Jamen, der er forholdsvis langt ned her. Jeg kommer lige over og kigger engang, fordi... Og noget, der ligner... Er det kul? Ja, hvis det er sådan en med sorte prikker i, så er det kul. Det kan vi godt bruge. Altså... Er der også sådan okay langt ned her? Hvis vi skal ned og have diamanter, for eksempel, så skal vi ned i... Jeg skal jo ret langt ned. Rigtig, rigtig langt ned under jorden. Så der er det en fordel, at der er gravet et hul i forvejen. Så det, du siger, det var et fint hul, jeg fandt der? Ja, det var et udmærket hul, cirka. Okay. Ganske fint hul. Okay, jeg laver lige et eller andet. Og naturligvis, de er der sidder og tænker, cirka, hvad fanden laver du i Minecraft? Så velkommen til Minecraft for Dummies, hvor jeg skal lære at spille Minecraft sammen med James Morano, som er super ekspert i Minecraft. Men næsten. Tæt på. Ja. Ja, okay. Men hvad det hedder, og det er så set lidt bare fordi, at jeg godt kunne tænke mig, altså, der er super mange, der spørger mig efter det, siger, hvorfor er det, du ikke spiller Minecraft? Jeg elsker at sige det, jeg er ikke så meget til grafikken, men det kan jeg vel lære at vende mig til, tænker jeg. Grafikken er sgu da fint. Den er meget firkantet, synes jeg. Hvis jeg skal vælge, så vil jeg da hellere se på grafikken i PixArk, for eksempel. Ja, uha, det vil jeg helt enig. Det synes jeg sgu var pænt. Så, men her der skal jeg lære at spille Minecraft simpelthen, og vi er åben for tips og tricks, og det ene og det andet. Så, så velkommen til, og naturligvis husk at trykke på like. Og subscribe, hvis du er ny på kanalen. Gælder på min og Chase Rhinos kanal. Ja. Ja, lige præcis. Ja. Så jeg vil lave noget mark herovre til os, så vi kan få noget brød på et tidspunkt. Vi er glade for likes, men vi vil gerne se Chase Rhinos snart ramme 10.000. Ja, eller bare halvdelen. Det kan også være sjovt. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal lave, hvis jeg rammer 5.000 subscribers. Det skal være et eller andet vildt. Face for real.
den er måske lidt tam, når jeg har haft cam på, ikke det? Face hiding. Ja, god idé. Yes. Jeg bliver den nye Alan Walker, hvis der jeg rammer 5.000. Der er sgu da lavvande her. Hvorfor skal jeg så svømme over? Kan ikke bare gå over? Jamen, det kan du ikke. Det er Minecraft. Hey, hvad er det, du laver? Det er vores afgrøde. Du må endelig ikke løbe hen over dem, så smadrer du det. Men det er vores afgrøde. Jeg har plantet de der seeds, vi får, når vi smadrer græs. Da vi ryttede det her op, så fik vi en masse seeds. Og det har jeg plantet her, fordi så bliver det til korn, hvede på et tidspunkt. Så kan vi høste det, og så kan vi lave brød. Ja, det hedder en hoe. Det er lidt mærkeligt. Står jeg og klikker med den på et af de stykker græs, du står på herud mod vandet. Det skal være ud mod vand, fordi ellers så bliver det ikke... det skal være fugtig jord, ellers så kan man ikke plante i det. Så kan du lige lave det på den næste række herovre. Jeg kan ikke huske, om vandet det går to eller tre rækker, men nu har jeg bare... spillede det sådan lidt sikkert, og så lavede det på to rækker. Så højreklikker du bare, tager de der seeds i hånden, og så højreklikker der, hvor du har lavet jorden sådan der. Altså, ikke der. Ikke med sådan en. Men med et seed i hånden, de der frøer der. Sådan der blev frøer, sagde jeg frøer. Ja, du sagde frøer. Ja, jeg mente frø. Så prøv at se den her over, den er ved at vokse op, den her over. Det kommer til at ligne korn, eller sådan noget hvede, der er vokset op. Den sidste yderste her, den er ved at vokse op nu. Lige noget korn? Noget korn. Jeg prøver at se, at jeg har gravet ud under kisten her. Det var lige for at vise dig, at man godt kan grave ud under tingene, uden der sker noget. Det kan du gøre under alle tingene. Ja, du kan grave med dine poter, og så kan du bare grave. Du kan selvfølgelig du kan også lave en skovl. Vil du hellere lave en skovl? Du ødelægger din hakke hurtigt på det der. Så man kan lave en skovl. Det er faktisk en god idé at bruge de rigtige tools til de rigtige ting. Så skovle til jord og økser til træ og hakker til sten. Nej, nu graver jeg bare med mine poter, som du kalder dem. Det ligner poter. Hvad så, skal jeg lige gå på jagt efter noget mere kul, mens du bygger det her? Du kunne eventuelt tage over i den nye mine derovre. Det så jeg godt. Det nemt til kul, jo. Ja, så går jeg lige derovre. Fordi vi skal bruge noget kul til vores furnace blandt andet. Og så skal vi også have kul til, når vi skal lave vinduer til vores hus. Hvad? Ja. Yeah. Er det til krystal, eller hvad er det? Det er, hvis du tager sand og smelter det i det der furnace, så bliver det til glas. Og så skal vi også bruge det, når vi kommer op og få jern og alt muligt andet metal. Så skal vi smelte det også. Wow. Jeg kan høre zombier hernede, synes jeg. Hvad med alle de her jordblokke her? Kan man bruge det til noget, eller skal jeg bruge det til noget? Er det noget, jeg skal gemme, eller skal nej, du kan. Vi kan lave en skraldespand på et tidspunkt, men det kræver, at vi finder noget lava. Kæft, der er meget kul hernede. Det var sgu et meget godt fund, det her, tror jeg. Jamen, jeg ved det godt. Jeg har simpelthen så skarpt nogle øjne. Det er helt vildt. Altså. Det er helt vildt, mand. Nej, der er trækul. Tada! Og cirka blevet kul, mand. Yes. Så det næste, vi skal have gjort, det er, at vi skal have oliebehandlet det her gulv her. Oliebehandlet? Nej, det passer ikke. Det kan vi ikke. Det kan man ikke. Men det ville være fint, hvis vi kunne. Nej, det kan vi ikke. Du tænkte bare, what? Jeg tænkte... Oliebehandlet okay. Gulvet. Det lyder sådan en lille smule for godt til at være sandt. Det var voldsomt avanceret, hvis vi kunne det. Jeg kan høre, du leger med døren. Jeg bare hører, du står og leger med døren. Jeg ved, du gør det. Jeg står ved at craft, og jeg kan bare høre den der dør. Den bare smadrer løst over. Ja, ganske rigtigt. Nu står du der og leger med døren, siger jeg. Igen. Hvor helvede. Men det er også sjovt. Jeg giver dig faktisk ret i det sjovt. Det er også noget, jeg bruger. Hvis jeg ikke lige ved, hvad jeg skal lave, så står jeg altid og klapper med sådan en dør der. Det er meget fedt. Jeg skal bruge shit ton af den der cobblestone der, men det har jeg sgu da ikke. Jamen, den ligger der i en anden kiste. Så tager du bare. Det kunne jeg se. Og så skal du have noget træ også. I planks, eller hvad? Plankses. Altid plankses. De almindelige rå stykker træ, eller dem, der hedder logs, dem du måske vil kalde logs, dem kan vi ikke bruge til særlig meget andet end dekorationer. Og så kan vi brænde dem i stedet for kul. Det er altså min ting, det der. Sorry. Jeg skulle også lige prøve. Det er også min. Jeg laver bare en dør her. Jeg tror lige, jeg har lidt noget i minen hernede. Ja. Når jeg har fået mig lidt upgraded stuff. Upgraded stuffs. Så, siger jeg. Der er fug. Og jeg har kraftedeme at styre din egen dør. Jeg har lavet en dør mere.
Der går noget rundt hernede. Hvad var det? Står den og står og siger af mig hernede. Og så er det en zombie. Står der en zombie hernede, eller hvad? Og står, der er en ender på at kigge dernede. Der render han rundt, den der enderman, med et stykke jord. Kan du se det? Ja. Ja. Og zombien står lige hernede. Jamen, det er bare sådan noget, han gør, ham endermanden. Jeg nakker lige den her zombie. Og de har alt muligt godt stof i deres... Skubbede du mig lige der, eller hvad? Ja, jeg kunne ikke finde før at skubbe. Jo, det så tror jeg godt, du kunne. Jeg tror faktisk lige, du er typen, der godt kunne finde på at skubbe, når man står og kigger her. Nej, prøv at se. Der er langt ned her, og så ryger jeg ned lige om lidt. Hov, der kom vand, cirka. Ja. Hov, du satte jorden på igen. Men det var godt nok. Det er det, vi også kan bruge jord til. Det var også en ting. Det er også en ting. Og solen, den går ned, Jay. Oh no, så skal vi op og sove. Løb. Jeg løber. Du skal tage din egen dør. Du skal fandme ikke tage min dør i hvert fald. Nej, det gør jeg da ikke. Jeg tager min egen dør. Jeg har lavet min egen dør. Så nu lukker jeg bare din. Jeg så åbner den, skulle du bare. Det er min dør. Hold den der. Vi burde faktisk lave et skilt til os hver. Og cirk på det ene. Og så ravne på det andet. Og vi hver vores dør. Ja. Så er der sgu ikke noget at tage fejl af. Er der flere af de der ting hernede? Ja, jeg tror faktisk, der er rigtig mange zombier. Du røg ned. Jeg kommer ned til dig. Sådan her. Prøv lige at komme hernede og kigge en gang. Der sker ikke noget. Ham, den sorte gør ikke noget. Og med flagermusen? Den gør heller ikke noget. Den flager bare rundt. Ja, 100. Prøv at se de ting, der ligger på jorden her. Nu kommer de hen mod mig, de grønne der lyser. Det er så, du kan få XP. Du kan se, du har ganske sådan en XP-bar nede under dine hjerter, hvor der står et tal i. Ja. Fordi på et tidspunkt, når vi kommer lidt højere op i gear og alt muligt, lidt længere i spillet, så kan vi enchant vores ting, når vi får lavet et enchanting table, så vi får lidt bedre stats på både våben og rustning og alt muligt. Og det kræver, at vi har nogle af de der levels. Åh. Bum. Det klarer jeg jo rigtig godt. Nu prøv at komme herned, så kan du se, at der er metal hernede også. Jeg skal nok tage den. Rolig nu. Der sker ikke noget. Alt er sikkert. Der er et skelet hernede. Dammit. Nå, den er død. Har du tilfældigvis nogle fakler på dig? Nej, det... Gud. Jeg skal lige have nakket den her. Jeg mangler kul. Ja. Der er en masse kul her. Jeg ved ikke, om du kan se noget, men hernede, hvor jeg er, cirka, der er metal. Hvor var det var henne? Det var der, lige her. Det her, det er jern. Det er iron over. Der skal vi bruge en stenhakke, ligesom du har der, for vi kan mine det. Jeg kan ikke se en skid hernede. Nej, der er også mega mørke. Vi burde have fakler. Vi burde have masser af fakler med hernede. Jo, hvis vi dør, så ryger alt vores stof. Nå, mister man så lidt stof? Ja, du kan løbe ned og samle det op, inden det despawner. Det er den eneste mulighed, du har for at hente det igen. Fedt. Ja. Nå, jeg får lige lavet nogle fakler, kan jeg jo mærke. Jeg havde lige noget mam. Man kan faktisk, hvis nu sidder du garanteret med headset på. Nogle gange, når man render rundt i de her gange her, så kan der godt være, hvis du forestiller dig, der kan være et rum ved siden af der, hvor du render, som er adskilt af en væg. Nogle gange kan du høre, at du kan lytte dig frem til, hvor de er henne, hvad vej det er. Prøv at komme her og kigge. De kommer altså selv nu. Nu. Cirk, nu kommer der zombier. Har du jord på dig? Ja. Jeg har 4. Okay, pas på den lille fætter her. Jeg dør lige om lidt. Jeg er færdig. Jeg respawner lige. Farvel, Jay. Jeg kommer ned til dig. Der var, det var ved at fortælle dig, der er en mini-dungeon derinde. Der er en spawner derinde, hvor den spawner de der, og den bliver ved med at spawne de der ting. Og der er fucking mange. Hvis vi kan få dem til at komme herhen i lyset, er det fint, så brænder det. Kom her. Så lige snart de kommer herud, så brænder det. Den her kan du godt ramme heroppefra, tror jeg. Så de skal bare herud, så brænder de op af sig selv. Nu. Der er mange.
Jeg tager lige chancen, når det var noget hen af mit stof her. Jeg skal væk. Jeg kæmper lige for at få mine ting. Alt mit stof. No, der er også. Er du død? Nej. Nå, okay. Jeg løber over i basen. Sådan er jeg. Nå, det er også fint, at jeg kommer op til dig nu. Oh, der er godt nok mange dernede, mand. Det er fordi, der er en spawner inde i det der rum. Der var sådan et rum derinde. Man kan se det ved, at det ser ud som om, der rent faktisk er bygget med de sten, vi nu har hugget her. Du kan godt se forskel på de sten, der er nede i minen, og så de sten, vi selv har plukket, ikke? Mm. Og der kommer til at stå nogle sten, der ser sådan der ud. De står sådan rundt om, som en væg, egentlig. Jeg vil lave iron ingots. Nice. Så du opgraderer til jernsvær, eller du kan lave rustninger, eller et eller andet. Du tager bare de der sten. Så laver jeg laver lige et furnace mere, nemlig. Så kan vi lave mad samtidig. Så bliver der både kogt mad og jern, og jeg ved ikke hvad. Det er sgu cool nok. Ja, det er ikke så ringende. Nu er du allerede ved at stige i graderne nu, når du får metalrustning, eller våben, eller hvad du har lyst til. Hey! Daff! What the fuck? Ja, jeg må altså sige, at din dør, den er sgu ikke lige så god som min, den der. Din dør, den er mega god. Prøv at se her. Den er faktisk rigtig god, den her dør her også. Altså, min den er noget bedre, det kan man nok gøre. Ja, det er fordi, den er jo også brugt jo. Den har jo fået slidt hængslerne mere end min her jo. Den det? Brugte vi jo også i første episode, jo. Det er også det. Altså, min den er jo kanon til det her, ikke? Altså. Vi kan jo bare lige lave et hus, hvor det dør hele vejen rundt, du ved. Vi skal bare huske at lukke det, når vi løber ud. Hvor er det sjovt. Okay. Skal vi have lavet noget armor, eller skal vi have lavet noget et eller andet? Hvad godt? Når jamen, det, her er jo, her? Det er jo sådan set. Altså, et godt svær er jo godt, men det er også godt at have en god rustning, jo. Så det må du næsten selv om, hvad du har lyst til at bygge ud af det. Hvad med en iron pickaxe? Er det en fordel at lave det? Ja, fordi kommer vi så langt ned lige pludselig, så vi kan finde diamanter, så skal du have en iron pickaxe, for at du kan mine diamanter. Okay, så nu har jeg lige lavet to af dem. Skal vi så have et svær også, tænker du? Iron svær. Er vi så ikke godt kørende sådan nogenlunde? Eller jo, så er vi det i hvert fald bedre end med stensvær. Må se, vores mark herude, den vokser stille og roligt. Det bliver sgu godt. Jeg tror sgu, vi kan begynde at bage brød i næste episode, faktisk. At bage brød? Ja. Yeah. Så skal der fandme bages boller. Eller brød, eller et eller andet. Vi kan desværre ikke bage boller, men det kan vi, hvis der er nogle fede mods til Minecraft. Hvis vi får noget, der hedder Pam's Harvest Craft, der kan vi lave alt muligt. Du kan lave cheeseburger, du kan lave alt muligt stuff. Det er virkelig cool. Okay. Der kan man lave rigtig mange fede ting. Så vi sgu godt køre, Jack. Det er helt vildt. de dør der, det bliver vi så trætte af på et tidspunkt. Ja. Jamen, jeg tænker sådan set også næsten, at det var det for den her episode. Ja, det synes jeg, vi fik lavet gulv, og vi fik fundet masser af jern, faktisk. Vi skal ned og finde noget mere jern på et tidspunkt. Så. Masser af jern. Masser af jern. Ja. Yeah. Jamen, så tænker jeg selvfølgelig, der er så meget andet at sige andet end, hvis I naturligvis har husket at like den der, smadre den der like-knap der, ikke? Altså, yeah. Og I har husket at trykke på klokken, og I har husket at trykke på subscribe-knappen også. Så er der sådan set ikke så meget andet at komme, og måske med en også kommentar eller et andet. Så kan vi i hvert fald ikke sige andet end, vi ses i næste episode måske, ikke? Lige præcis. Det er det nemlig. Jamen, peace out, mates, og have en super awesome dag. Hey! Hey!